Hej og velkommen til denne nye highlight video. Som altid, hvis I gerne vil se mere af det, så skal I huske at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget, så vi ses senere. Hvor er du hen? Jeg er længere tilbage. Jeg er lige her. Der er du. Yes. Åh, lille 6B. Se hvad jeg har igennem de bukserne. Jeg skyder dig fandme. Nå, nu er vi i gang. Kom så. Hvor? Jeg er den store stærke, men jeg kan ikke smadre en dør. Så stor og stærk er du sgu heller ikke åbenbart. Ja, det er altså sjovt. Botterne skriver også GG. What the fuck? Du nu... Jeg kan godt lide, at det er bare dig med paper, men det er bare der får pointene. Ja, det er så irriteret, man. Okay, du får point for det, men det er mig, der får killsene, åbenbart. Jeg bliver bare slagtet her. Hvor skal jeg stå henne? Jeg kan stå der. Men jeg ved ikke, hvordan man kommer derop. Hvordan kommer man ovenpå? Trapper. Ja, ja, jeg tænker trapper, en anden elevator er måske ja, en elevator. Jeg går ind i en elevator, mens alle går rundt og bare skyder en af. Bam, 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 bam. Åh, for helvede. Det her med anden omgang går lidt bedre. Måske. Jeg bliver valgt til at være ham, der skjoldmanden. Måske. Eller er du bedre til, eller er du god til ham? Jeg kan godt lide ham. Okay, så tager du ham, så tager jeg noget andet. Nej, men det vælger bare det, du har lyst til, og så går jeg efter det. Jeg vælger bare, hvad der plejer at passe bedst. What about your vodka, huh? Vodka! Bare fordi jeg russer, så tror du, jeg drinker? Ja. Ja. Amerikaner, jeg kan lide dig. Jeg kan lide dig, store mand. Hold skjold op, tak. Hold skjold op, tak! Attack okay. Commencing. Sniper! Enemy turret ahead. Escort the payload. Forward, my friend! Stop her! Skjold ned. See the fair! See the fair! Skjold op! Skjold ned. Gå hen i sækning for feeling! Åh, den er på 2000 lige om lidt. Au! Ja, men jeg skubber bare den her payload, så. Jeg gør det, fordi de koncentrerer sig om mig. okay, tak. Jeg vil ikke lige... Jeg vil ikke lige, hvordan jeg overlevede det, men okay, tak. Hej Kasper. Hej. Hvad er liv? Oh shit. Ej, ikke hende. Åh, jeg fik... det var godt. Og vi vandt. Yeah! Hold da kæft. Okay, den har jeg ikke set endnu i aktion. Vil du slå en ihjel? 2 i alt, 3 i alt. Nej, okay. Det synes jeg da ellers, at jeg også gjorde. Yay! Ja, jeg kom med! Yeah. Ja, du får masser af stemmer. Yeah! Yay! Okay, vi er allerede i gang. Ej, vi har en tank! Jeg er en tank. Oh. Du er en tank. Jeg er en tank. Jeg er faktisk en tank. Tankene set, ja. Tanken set, ja. Det var god. Ha! Ha! I don't get it. Fuck! Fuck! Kan du så? Yeah! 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 It is. Så er der en runde mere. Oh, fuck. Whoop whoop. Whoop whoop. Everybody you protect your hands up. Whoop whoop whoop. Ah, han der er nede til hende. Kom væk. Tjek. Okay, nu må jeg ikke bruge min superangreb endnu.
Men fed kamp, fed kamp alligevel, som vi tager. Er du sigtsyg, mand? Når han prøver... Nå, ja, det er det, som jeg hader den med den der. Den er simpelthen så overkæd. Du kan stadig dræbe ham, mens han er i den form. Ja, okay. Så. Jeg skal lave vandpil. Men det var hyggeligt, må jeg så indrømme. Det var det. Så... Vi spiller spil? Ja, vi spiller spil, ja. Hej.